I begyndelsen specielt, der var mor så kritisk af Birgit. Jeg kunne huske, at begge mor og far, det var sådan, jeg tror, Birgit tager alle pengene, og vi vil gerne have, at I får noget også, ikke? Så det er sådan, nej far, det må du ikke se, for Birgit, hun er fortjent det, og det siger her, at vi får alle tre det samme, ikke? Ja. Og så sagde han, ja, men hun er jo trustee, ja, hun kan tage det hele. Så sagde han, nej, men far, det kan hun ikke, og det vil hun ikke. Nej, det er helt bestemt. Birgit vil ikke. Hun tager ikke en penny fra nogen. Ikke noget. Hun er, måske jeg kan sådan være lidt, men ikke med min familie, men Birgit, hun er så lovlig, og det skal, ja. Nej, det skulle hun ikke skyldes for i hvert fald. Ja, det ved jeg. Og så var mor meget kritisk af Birgit nogle gange, forfærdeligt kritisk af hende. Det er noget svært noget, når... Jamen, det var jo heller ikke din rigtige mor. Nej. Det var jo bare sådan det var noget andet, det tog over. Ja. Og det kan man ikke gøre noget med. Det kan være svært at skal leve med bagefter, men man skal bare forstå, jamen det var jo ikke den person. Nej. For man kendte dem jo bedre. Og det kunne Birgit også, men når det kommer lige sådan, så bitter ikke, så er det svært at... Det er ikke let at tage det der. Nej, for mor kom derover jeg fik hende til Amerika, og jeg synes, det skulle hun have den tur. Birgit var sådan lidt imod det, men så mor kom ned i midten af natten og vågnede mig op, og så nu skal jeg fortælle dig noget, ikke? Og det var sådan noget bitter noget om Birgit, ikke? Altså, nej mor, nu må du gå i seng og sove lidt, så føler det lidt bedre, ikke? Nej, det er synd for den person, der går ud over, men hvis vi bare alle sammen er voksne nok til at forstå, jamen, det var ikke den rigtige. Ja. Ja, det er noget af sygdommen, det er hvad det er. Ja, det er godt. Ja, den kører nok, ja. Ja. Nu er du på fjernsyn, da. Du ser noget bedre ud. Du har noget mere farve i dig i dag. Ja. Og du har da lidt humør i nu, var det? Jeg er ikke helt stået helt ud af det endnu. Nej, det er da godt. Ja. Det er sådan. Hvis ikke det kan være anderledes, så bliver man nødt til at leve med det. Ja, det er det nemlig. Man klarer det bare det bedste. Og være levende, det er jo dejligt. Ja, livet er godt. Ja, det er det. Det. Ja. Men jeg vil jo nok se, at sådan han kan begynde at nyde hans mad. Ja. Og hans strikker, men det er... Ja, det er lidt svært, hva'? Det er lidt svært i øjeblikket. Ja. Men det skal nok komme igen. Ja. Ja. Fejrer den. Ja, han er jo en svæg kompressor. Ja, og han er der jo på scenen. Det er ikke så godt. Og laver de her computer. Ja. Så får han meget der på dagen. Ja. Rejsepenge. Er det noget, er han syg på en eller anden måde? Ja, han er faktisk sådan, han er sådan en hirende en. Ja. Men det er ikke jeg bruger det. Nej, dem skal der også være nogen af. Der skal være nogen en af os også. Vi kan ikke alle sammen være to af. Nu har han... Han kan ikke rigtig styre hende sådan, og det samme med det ene ben, det er heller rigtigt med det. Men hvis man med benene og kross der, det er forholdet. Ja, vi snakkede om det den anden, da jeg var dreng, så gik vi på klapjagt nede ved Greven. Ja. Greven, han havde sådan en klapjagt derovre.
Og så vi drenge, vi skulle jo så gå igennem og klap. Ja. Og så sad de sådan i gangene der og skød, når de kom ud. Og Greben, han havde det der Sankt Føjdans. Og han kunne jo ikke holde noget stille. Det hele, det gik. Ja. Men skød, Det kunne man. det skal jeg love dig. Nu bare igennem, det er fint. Og Claus igen. Nej, han har kun gået i tysk. Nå, Men for at se, det var tysk op til 1920, der blev det valgt væk tilbage til Danmark igen. nå. Så og krigen, det var fra 14 til 18. Ja. Og så var det afstemning i 1920. Og der kom de så med til Danmark. Så der har han været 16 år. Og dengang der gik de ikke i skole til mere, end de var 12-13 år. Og ja, skulle det være 14. Skulle de det? Ja, jeg tror det. Ja. Jeg kom af, der blev konfirmeret, der var jeg kun 13, men der blev søgt om det. Så der var det jo altid noget, Ja. og hvad er det nu? Skolelov. Nej. Palm søndag. Nå ja, ja. Palm søndag. Palm søndag, det var... Og så i oktober. Ja. Der var 2 gange. Nå. Ja, for... Jeg kunne lige skrive med det til det her Ja. Palm søndag. Nej, jeg kan huske, da Marinus han gik i skole, han var 2 år ældre som mig. Og han begyndte, da han var ikke helt fyldt 6 år. Han var ikke helt fyldt 7 år. Nej. Han var 6 år, et halvt år. Og det kunne de gøre dengang. Men så blev de enige om, at børn de skulle være 7 år, før de kunne begynde i skolen. Ja. Men så fordi jeg var født i august, så var det jo kun fra april og så til august. Ja. Så jeg kom jo tæt til 8 år, inden jeg kom i skolen. Og Så nu som jeg kom til skole, der var 6 år. ja, Og det til Anna. Hun var blind, ja, og hun skulle jo også til skole. ja, Nu skulle jeg gå med hende ved ja. skole ja, og hjem. ja. Ja, men hun gik i almindelig skole, Anna. Ja, det gør hun jo i en... Det hun var hun 10-11 år. Ja, Så forlangte det, hun skulle over Blindeninstituttet. Ja. ja. Men hun kom vel ikke til København, før hun var 17 år. Gjorde hun det? Det hun jo. Nå, gjorde hun det? Jo. Ja. Men det var den gamle, det var han jo så gav over det her, og han ville ikke tage hende det jo. Nej. Og de her, de måtte vist være hård ved ham derfor. Ja. Ja, og han havde vel den idé, at det var ikke noget i vejen med hende. Nej, og hun kunne jo næsten noget. Ja, ja, Og hvis jeg skulle op om nat, så jeg skal nok gå med. Jeg siger lige så godt om dag som nat. ja, Eller om nat som dag. ja. For jeg kan jo huske, når hun kom og besøgte os i Åbo, Ja. så når det jo mørkt og blev kommet i seng, så ville hun læse os en historie. Ja. Hun læste jo bare Ja, med det der blindskrift, ja. Ja, men det kunne jeg også engang, og jeg kan ikke Ja. huske noget mere. Nej, jeg kan huske, at Martha, hun lærte det. Ja. Så når hun skrev til os, det var altid på blindskrev. Ja. Og så Martha, hun satte bare bogstaver ved de forskellige, så kunne vi jo alle sammen læse det. Men det er jo bare at lære bogstaverne, så. Men det er sådan noget andet at lære at mærke dem. Ja, det er... Men deres følelser er jo også helt anderledes som vores. Ja, Hun kunne jo mærke, inden hun kom til over. ja. Ja, Jo, de har meget været før os. ja.
Jeg kan huske en gang, vi var dernede, det var da Karen Margrethe, hun blev konfirmeret, den ene af hendes piger. Og jeg arbejdede i Odense, og så tog mine brødre også, Johannes og Emanuel. Vi arbejdede i Odense, og så sagde de, om vi ville komme ned til konfirmation. Det ville vi selvfølgelig gerne. Og vi kørte derned, og der stod de så ude i gården, som og snakkede. Og så skulle hun have fat i Jørgen. Og så, han var jo et helt andet sted i gården der, så kaldte hun, og så sagde han ja. Og så vidste hun sådan retningen. Og så begyndte de bare sådan, sådan et lille grin, og indtil de kom sammen. Det var sådan deres måde, at se hinanden på. Bare sådan en lille, ja, jeg har tit tænkt på det. De finder deres egen vej. Når det ikke er den almindelige vej, så finder de en ny vej. Men ja, René han har jo lige været oppe, hendes datter oppe i Norge. Ja. Den smøgen der søgte i. Ja, hun er en dejlig pige. Har du været med i en af de bedste af dem? Og hun er den mest afbalancerede af dem, for de er sådan lidt, de har lidt med nerver, de der piger, nogle af dem. Ja, den ene det er helt bra. Ja. Hun kom en gang i, det er jo en halv års tid siden, der kom hun. Nå. Med en stor hund og tøvs. Vil hun lidt af det her hund ind. Og det var det, Ja, det er et cirkus, så. Men det er der også noget galt med hende. Det har der været sådan. Jamen, så sagde hun, jeg går lige en tur. Ja. Så gik hun og fotograferede de forskellige huse i Nostrup. Så sendte hun Hvor får hun penge fra? Ja, hun ikke endnu lidt. Jo. Ja, hun har vist laget som mange gange. Ja, men det var jo også tragisk det der, at hendes søn sådan skulle dø. Det var det. Men det kan folk jo nok ikke leve hele deres liv med at have som en undskyldning til deres. Nej. Men jeg ved ikke. Men hun ringer da også nogle gange Birgit over på New Zealand. Og du ved, hvad det koster at ringe sådan en vej som derovre. Det. Og hun snakker bare i timevis. Ja. Men ved du, ja, der er jeg. Ja, nej, Birgit, hun er lidt træt af det, når hun ringer så meget. Ja. Nej.